tilbage. Det er vi. Så er vi i gang med endnu en træningsuge. Ja. Det er jo til dels jeres skyld derude. Ja. Så vi var... Tak til alle jer, der stemte for. Ja, tusind tak. Vi var meget spændte jo. Sambaen har jo været, det var en svær uge. Det var en rigtig svær uge. Vi havde faktisk to danse, som vi knoklede med. Så det har nok været den længste uge, vi har haft. Det var den hårde. Det skal vi snakke om, du er halvvejs. Vi snakker lidt midtvejskrise måske. Det er noget med det, jeg gør. Det har man jo en gang, når man er halvvejs igennem noget. Så når man sådan en midtvejskrise, hvor... Puh, den var hårdere end de sidste uge. Den var rigtig hård. Den tog på kraften. Så det er alt for meget. Ja, det kan jeg gøre. Det var fordi, vi havde to danser, der skulle bedømme så. Altså, det var lige vigtigt, jo. Ja. Ja, altså, vi kunne ikke bare droppe den ene og fokusere meget mere på den anden. Altså, det var jo vigtigt, at vi... Altså, virkelig... Og det gav jo pote. Det må man sige. Så det var dejligt. Altså, at vi fik så høje kvarter i samba. Det var helt vildt, jeg havde slet ikke troet. Den... Jeg kunne godt se, at det var overrasket. Det var en Nita. Ja, vores første Nita. Ja, det var stort. Det var meget overrasket. Altså, det var sambaen, den er jo... Altså, den... Folk ved måske ikke ud med det. Det kan godt være, at det ser line lidt ud, men det er altså... Det er så uortodox, den måde, du bevæger maven dig på. Maven på. Man bruger maven rigtig meget. Contraction. Ja, ja. Og hvad var der mere? Man laver nogle voldtager. Og ja, det var figurerne. Hvad var der mere med det knæ der? Hvad var det, de hed? Med knæet? Ja, det der op ned. Hvad er det? Bounce? Ja! Det kan man bare se, at nu er vi gået videre til en anden dans. Der har vi ligesom slettet alt det. Vi skal ikke snakke mere om det. Slut. Ja, det er du ret i. Så det var jo... Men jeg har lært en masse nye udtryk i hvert fald. Det må man sige. Det må jeg printe ind i hende på dem alle de gange, jeg råbte, nej, nej, lav din voldtag ordentligt, lav din portofogo, nej. Portofogo, ja. Ja, portofogo. Men der var i hvert fald en hel del teknik. Ja, der var rigtig meget, og det var meget anderledes. Ja. Så det var svært. Ja. Og så pludselig vinervalg, så vi også skulle danse, som gik rundt og rundt. Og så gik den rundt. Og... Jeg ved ikke, om I kunne se det derude. Da vi var færdige med dansk vinervalg. Lisa kunne ikke stå på sin ben. Jeg var sådan, hun klamrede sig, og hun brugte sin lejlighed. Jeg kunne ikke engang. Du var helt væk. Du var stadig her røde mærker i ryggen eller andet efter den måde. Du var helt... Det er en blanding af, at for det første, så bliver man svimmel, når man laver vinervals, men også fordi altså, der er publikum, og der er nerver på, og adrenalin og lysene, som virkelig forvirrer en samtidig, så det var det helt på en gang. Men jeg synes ikke, jeg blev lige så svimmel til generatprøven, eller til, det ikke til træning. Nej, det gjorde jeg. Men det gik jo heldigvis godt. Ja, det gjorde ja. Og gang, men det var jo lige ved, hvad I ikke ved derude faktisk, det var 10. Ja, det passer ikke. 30 sekunder, en minut 30 sekunder før vi skulle på i vores samba. Så skete der det, der bare ikke måtte ske. Ja, og det var virkelig, altså... Din sko krise. Sprang. Jeg har aldrig været så altså i chok over noget, som altså virkelig... Og jeg stod sådan, rolig, nu skal der gå. Nej, altså lige inden vi skulle ind, så sagde... Der sidder lige lidt toiletpapir på min sko. Men I ikke kan se her. Jeg ved ikke, om I kan se. Nej, I kan ikke se det, men i to sekunder. Kan man ikke se. Tager man lige ind. Nej, men lige inden vi skulle ind. Så skete der det, der ikke måtte ske. Din sko sprang. De sprang. Det sagde bare. I skal se lidt tættere på. Og så står jeg der. Så vi kan se. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er syet. Ikke der. Ja, der er syet. Kan I se det? Det var den her, der sprang. Og lige så stod skoen bare åben dernede, så der måtte syes med tråd. Og så begyndte jeg at gå fuldstændig i panik, så står jeg og skriger, min sko er gået og stikker! Og du flipper fuldkommen ud. Og så står de bare, 20 sekunder, end nu! Og så står jeg bare, jeg vil tude til min sko! Og jeg står ved siden af, rolig. Og så står syerskerne og stikker nåle i hendes skoen, samtidig med, at jeg har den. Og så sagde jeg bare, at man får en nål i foden, og så tog de den hurtigt af, og heldigvis så kørte vores VTR. Og så tænkte jeg bare, at nu går det fuldstændig galt, fordi i starten har man en masse nerver på i forvejen, ikke? Og det kan godt være, at de forsvandt lidt, fordi du havde sat fokus et andet sted, jo? Nej, det gjorde det i hvert fald ikke. Nej, men 3 sekunder inden vi skulle på, så nåede de lige at syge skoen sammen, og så Michael han satte den på, og så løb vi bare ind. Så ikke så kønt ud. Og så fik du lige 2 sekunder til at berolige mig. Rolig, fokus. Okay. Rolig for helvede.
Men det var jo ikke kun dig, der dansede rundt i en halv sko, jo. Det gjorde jeg jo også lidt, jo. Ja. Fordi ved min sko sprang under generalprøven. Vi er kønt par. Vi er pisse kønt par. Det er fordi, vi træner så hårdt, ikke? Kan I se det her? Quack, quack, quack! Det skete under generalprøven. Quack, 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 quack. Altså. Det er ikke så heldigt. Men vores spørgsmål... Og så kan vi snakke om, vi træner for meget nok, eller ikke? Vores spørgsmål til dag, det er jo faktisk, hvad det er, vi frygter allermest, der kan ske vi med dans, udover at man kan ryge ud. Og det er jo netop sådan noget det her, det kunne være sådan en ting, ja. Jamen, fordi jeg har, altså... Til en træning, til en anden træning, der var det jo en anden sko, der sprang på samme måde, ja. Ikke? Og så var jeg sådan lidt bange for, at det ville ske, fordi... Prøv at tænke, hvis jeg var gået ind... Ja, og det skete inde på gulvet. Og det skete inde på gulvet, så kunne jeg have vrikket om eller et eller andet, ikke? Og det skete jo heldigvis, ikke? Så... Ja. 2013 skete det. Altså, det der er en af de ting, det jeg godt forstå. Ja, det er sådan en ting, som jeg bare tænker, skoene skal bare ikke springe, og en stropper på kjolen, de skal... Heller ikke springe. Det er det, jeg har været så meget bekymret for. Sådan hver gang i syrskerne okay. Laver de der kjole, så siger de, nej, men sidder de ordentligt fast? Ja, ja, bare rolig, vi har lavet 5 sæsoner. Vi har styr på det. Men man, altså, de er jo sådan meget tynde mange gange, ikke? Så man frygter det lidt alligevel, fordi nu du laver alle de der kast og løft og hvad det ellers hedder, ikke? Så kan jeg godt blive nervøs nogle gange, at... Det kan jeg godt. Det kan jeg godt. En af de andre ting, der vil også, det er det der med at lige pludselig falde. Altså snuble, falde over en andens ben, ja. Eller et eller andet glide, eller et eller andet. Ja. Og lige pludselig ligger man på men nu må men altså, det er sådan noget, der kan ske jo. Altså så er det, der er gerne at gøre, at komme op igen jo. Altså. Det er jo det. Så min største frygt i starten, det var jo helt klart, at man kommer ind på gulvet, og så glemmer man koreografien. Okay, ja. Det tror jeg har været med alle nye dansere. Sådan har vi alle sammen. Den frygt har du ikke så meget mere? Nej, altså de sagde, de folk, jeg snakker med, de sagde, at det er aldrig nogensinde sket, og bare roligt, det sker ikke for jer heller. Så jeg har ikke samme frygt, som jeg havde i starten. Nu har du også bevist, hvordan du kan. Men selvfølgelig tænker man da over det. Selvfølgelig, når man kommer ind på gulvet, så tænker man, det kan jo ske, det kan jo ske, at man glemmer noget lige pludselig, og man bliver, altså, nerverne overtager, ikke? Så begynder jeg bare at hive i dig og føre i dig, det kan jeg godt fortælle dig. Men ja. Ja. Hvad ellers? Jamen altså... Du frygtede jo alt i starten. I starten frygtede vi jo alt. Nej, vi, du har roligt nu. Vi, du frygtede også altså, en masse. Nej, jeg frygtede intet. Jo, nej. Det kunne jeg da se Lisa frygtede alt. Hun frygtede, at lyden skulle slå ned midt i studiet eller et eller andet og ramme hende. At lamperne i loftet skulle falde ned og ramme hende i hovedet. At bandet skulle eksplodere eller et eller andet. Og kjolen skulle flænses i stykker på grund af et eller andet, jeg ved ikke hvad. Eller, ej, men du, hun frygtede alt. Ja, jeg frygtede alt. Nej, hun frygtede ikke alt nu, vel? Nej, ikke på samme måde. Nu har du jo ikke oplevet det. Jeg er helt bange for at snakke om det, hvis det sker med næste gang. Ja, 7-9-13, det gør det ikke. Det gør det ikke, nej. Så, man er lidt mere tryg ved det hele nu, for nu har vi brødet det 5 gange, og vi skal i gang med 6. program. Så krydser fingre for, at der ikke sker noget. Så nu er det 6. program? Ja. 2 danser igen. Cha-cha. Cha-cha-cha er den ene. Ja, og så skal vi lave en fælles strej. Fælles strej. Den har vi faktisk trænet i dag for første gang her mandag. Fra 9 til 3 i morges trænede vi 6 timers fællesdans alparen. Det var faktisk rimelig sjovt. Det var rigtig sjovt. Men det var meget anderledes. Det var meget, meget anderledes, fordi det var ikke dig, der skulle. Det var ikke rigtig noget med heller ikke noget med nogle af de danser, der blev brugt, som vi har lavet eller skal lave. Det var noget helt andet dans, jo. Men jeg synes, det var super fedt, at vi fik lov til at prøve noget sammen. Alle ja, det var sammen, sjovt. Ikke? Det kunne vi alle sammen godt lige kunne mærke. Vi alle sammen synes, det var sjovt, at vi var sammen om det her. Og vi alle sammen, altså, og det bliver ikke bedømt. Så hvis det handler bare om at have en fest, altså, gør man noget galt, så what? Så det er jo det fede også ved det. Selvfølgelig vil man gerne gøre det godt og lave trinene rigtige. Og sådan. Men i sidste ende kan man bare huske at have det sjovt. Det er det, der handler om at danse. Ja. Så specielt, jeg tror, det er rigtig, rigtig fedt. Okay. Ja, jeg tror også, det bliver godt, jeg glæder mig. Og så har vi vores cha-cha-cha. Ja. Ja. Lige gået i gang. Altså, så der er langt mere end der. Det er mandag. Tak, Mikael. Nå, det er der er mange dage nu til at blive endnu bedre i forhold til, hvad der er nu, ikke også? Ja. Og der er også et stykke vej nu for dig. Det er der. Helt bestemt. Det er det altid. Det er det hver uge. Ja. Der er altid lang vej, når vi starter for dig. Det kan jeg godt give dig ret i. Men vi når det altid, indtil vi nåede det. Så det håber jeg også, vi gør det her til Tatia. Ja. Men også, så du kan det er planen. Ja.
Og så skal vi have en ny side frem. Yeah. Har du noget med det, ja? Ja, det har han også. Jeg har jo ikke ændret taktik overhovedet, men, men jeg har, planer om at få lidt mere af anden side af dig frem, ja. Nå, ja. Lidt mere. Det har jeg godt kunne mærke her i træningssalen. Ja. Men det kan I se mere til senere. Det er jo det. Ja, vi fortæller ikke, hvad for en side der. Spøj til side. Men, det kan I se videre om i indslaget her i løbet af ugen. Så kan vi snakke lidt om den nye side, vi skal have frem af dig. Ja. Det bliver spændende. Ja, det gør det. Det er i hvert fald sjovt indtil videre. Så skal vi sige tak for i dag? Ja, nu, jeg er træt. Klokken er vi har trænet til klokken 9 i morges. Det er klokken 3, og så fik vi lige lidt at spise. Mm. Og så var vi her, da klokken var 5:30, og nu er klokken 7:30. Nu vil vi gerne hjem. Så og søvn. Vi skal træne igen her i morgen klokken 9. Vi bor her. Det var vores nye. Vi overvejede til sovepose med simpelthen. Ja, det er noget. Så tak. Med BT.dk. Tak for i dag. Hej, hej. Ha' det godt. Hej. Sluk. Nej, du slukker. Nej, du slukker. Hvorfor er det altid mig, der skal slukke? Jeg skal lave en grimasse. Nej. Så laver jeg en grimasse. Det er altid dig, der ser dum ud. Nej, bare blive siddende, Mikael.